Jeg sidder her med Lukas, som laver videoblogs på nettet. Og det har han faktisk gjort med stor succes. Kan du fortælle lidt, hvad er en videoblog? En videoblog, det er, hvor man opretter en YouTube-channel, eller så kan det også bare være, at man opretter en hjemmeside. Så at, og så lægger man videoen på, og det er sådan en videoblog. Så man laver videoer, hvor man fortæller om, hvad der sker i ens liv, eller hvad ens hobby er. Okay. Hvorfor er du interesseret i det? Det var bare noget, at det var på grund af, at jeg ikke har særlig meget at lave der, hvor jeg keder mig lidt, altså. Så jeg begyndte på at lave videoer, og det kunne jeg godt lide. Det var bare... Hvor langt har du lavet sådan nogle videoblogs der? I 5 måneder snart, sådan det omkring. Ikke mere i hvert fald, tror jeg. Men jeg synes, vi skal se et af de mest sete klip, som du har på din blog. Lad os se den. Hej, det er mig. Lukas Nielsen, yes. Og ja, hvis du for eksempel godt vil have en blog, som jeg har, så kan jeg lave en blog til dig for nogle penge, selvfølgelig. Ikke særlig meget, bare en lille smule. Men det finder vi ud af. Det kommer an på, hvor meget jeg skal gøre på din blog. Det klip, vi lige så, det er faktisk blevet set af mere end 76.000 mennesker, siden det blev lagt ud. Og det er jo helt vildt. Har du regnet med det? Nej, det havde jeg sådan set ikke regnet med. Jeg regnede med, at det var sådan en, der ikke engang fik særlig mange views eller noget. Men hvorfor tror du, der var så mange, der så det? Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, det var noget om, der var en eller anden fyr, der havde lagt den ud, der hed Mike Hawkins på sin Facebook. Andet ved jeg faktisk ikke. Så det var bare det er i hvert fald rigtig mange mennesker, der har set det. Er du blevet genkendt egentlig? Ja, det er faktisk oppe i Roskilde. På noget, der er et dyreskue, hvor at, der var nogen, der råbte mit navn, og så snakkede jeg lidt med dem, og så var det sådan, det jeg mødte dem. Det er sgu meget sagt. Hvad har du ellers haft af reaktioner på det her? Reaktioner, det er altså, kommentarerne, det er, at jeg får nogle gode kommentarer, nogle dårlige kommentarer. De dårlige kommentarer, det er sådan noget, at ja, du kan ikke, du gør det ikke særlig godt, du er dårlig og sådan noget. Men så også de gode kommentarer, hvor at det er jo alle kritisk, men også lidt, hvor at de siger nogle gode ting. For eksempel, at, at jeg godt kunne lave det bedre, men det er forkert. Men du har jo også opnået ret sejt på din skole. Ja, jeg er blevet årets iværksætter på min skole sidste, altså 9. klasserne sidste skoledag. Det skal vi altså lige have en high five på. Godt gået, Lukas. Tak. Men jeg har en lille, jeg vil faktisk spørge dig, hvad kunne du tænke dig at opnå med det her, hvis vi ser fremtiden? Hvad er din drøm om det? Det ville være at blive anmelder, hvor jeg anmelder, tænk for eksempel en iPhone, eller det kan jo være alt muligt elektronik. Ja, det er sådan set det. Så skal jeg lige høre, hvis man nu har lyst til at starte sin egen videoblog, eller ligesom det, du gør, hvad har du et godt råd til folk, der vil gøre det der? Man skal bare gøre det, altså. Det var sådan, jeg gjorde det i hvert fald. Og så er det blevet set af mange. Så. Tænd for kameraet. Tænd for kameraet og prøv. Gå i gang. Ja. Det lyder godt. Men nu vil vi jo gerne hjælpe dig med at få endnu flere seere, så du kan nå din drøm. Og derfor har vi en udfordring til dig. Ja. Jeg sidder her med en iPhone 4. Du skal lave en super kort anmeldelse af den her på 1 minut. Er du klar på det? Ja, det er det. Alright, jamen så er det din. Okay. Ja. Den gang skal vi så lave en anmeldelse af iPhone 4. Designet, det er glas, to stykker glas, og så aluminium her på kanten. Og det er meget fedt at holde om, synes jeg. Og så også, når man for eksempel taber den ned fra jorden sådan her, så går skærmen heroppe ikke i stykker. Og multitasking, hvor man åbner der. Og så trykker man her 2 gange på home-knappen, den her nede. Og så kommer der en hel masse frem med ja, beskeder, iPod, kamera og sådan noget. Så lad os lige prøve at gå ind på kameraet. Så åbner vi den. Og den har en rimelig god kamerakvalitet, 5 megapixel med blitz. Og så når den optager video, det er i HD-kvalitet 720p, for at være nøjagtig. Og så har den en A4-processor for Apple. Og så og så har den også en iPod-funktion, som jeg også lige kan vise jer, som jeg også synes er meget god i hvert fald. Man går simpelthen ind her, og så lægger man den fra iTunes ned på iPhone, og så er den simpelthen der, og så har den simpelthen, som den kan simpelthen have så mange sange, som det er helt utroligt. Og ud af 5 mulige stjerner, så vil jeg give den 4 ud af 5 stjerner. Det kan jeg lige. Rene ord. Vi mangler lige, at du lige kan vinke til dem derhjemme. Hej.
Og hvad hvis man vil se mere? Altså, hvor kan man se dine blogs? Hvor kan man følge dig? Altså, man kan følge mig på min fanside. Bare søg på Facebook, Lukas Nielsen. Så har jeg også en hjemmeside, lukas-nielsen.dk. Og så der kan man følge mig og få flere videoer. Så har jeg også en YouTube-channel, mobilnyhederne 1. Den kan man også bare lige gå ind på. Og så kan man få alle videoer. Der er masser at gå i gang med. Tusind tak, fordi du kom. Det bliver spændende at se, hvad der sker. Det skal jeg nok gøre.